Lyset, men jeg er næsten tænker på det, hvad der skal foregå nu. Og Almost Irish, det har jeg hørt lidt om, ikke også det med den lille bummer med maden og så videre, og de har lovet, at i aften, der får I musikken simpelthen over. Sådan skal den være, ikke også? Så jeg håber, sende I er klar.
Jeg håber også, at det, som Sabor Kro har budt på efter her, det har bødet en lille smule på, på vores lille fadase. Men vi skal til i gang med det. Jeg sagde, at vi skal til i gang med det. Nå. Det er sådan. All of us Irish, tager rigtig godt imod. Sammen. Kan I høre mig? Ja. Også jeg helt op på trappen derop. Altid. Jeg håber, I er glædende. Det har vi i hvert fald. Det har været en fornøjelse de sidste par år. Vi er sikre på, at vi får en rigtig, rigtig fin aften i aften også. Vi vil starte med at lade aften udfolde sig med et lille stykke instrumentalmusik, vi har sat sammen til lejligheden. Det er tre meget forskellige stykker irsk musik i forskellige rytmer og tempo. Det hedder tempi i flertal her, ja. Og jeg kan bare ikke få mig selv til at sige det. Tempo lyder bedre. Den tager vi lige senere. Og det er lidt det musik sådan, der er både et stykke nordirsk, et stykke sydirsk og et stykke østirsk musik i det her. Og det skulle sådan gerne ligesom, så kan vi bruge det på lige at komme i gang og få tykket af. Og så kan vi lade det sådan ligesom skabe rammen for en rigtig fin aften her i Folkemusikens Tegn. Men velkommen alle sammen. Thank you.
Det orkester, der hedder Almost Irish. Det har vi hedet til september i år i 10 år. I hvilken anledning der forhåbentlig også udfolder sig et lille album igen. Og vi er jo faktisk brødre alle fire. Det har vi forsøgt at bilde ind før. Det kommer så mest af alt af, at vi deler samme mor og far. Og vi voksede op i et lille samfund langt sydpå, der hedder Holsted. Og vores far havde en pladesamling. Og i den der var der rigtig meget musik. Det giver sig selv, der er en pladesamling. Det kunne jeg godt have sagt pænere. Men det var i særdeleshed folkemusik, far han samlede på. Og det blev vi så ligesom fodret med. Vi voksede op på de her irske sange og melodier i baggrunden, og på et eller andet tidspunkt så havde frøene sat rødder, og så var det blevet til et eller andet. Og en af de sange, vi kan huske fra, den vil vi gerne have lov til at lade være den første sang i aften. Vi sang den også sidst her, og jeg håber lidt, at nogle af jer måske kan huske ordene. Og om ikke, så kan vi hjælpe jer lidt på vej. Fordi det er sådan, der vil komme nogle sange i aften, som man måske kender. Det kan også være, der kommer nogen, man ikke kender. Og hvis der kommer nogen, man ikke kender, så må man ikke blive bange, så det er bare fordi, det er første gang, man hører dem, og så er det noget andet næste gang, man hører dem. Men den her sang, den handler om en lille by, der ændrer sig til at blive en meget, meget stor by, og til at blive en flot irsk hovedstad, og et fint turistmål. Men der var nogle mennesker, der dengang det sådan begyndte at gå stærkt, der ikke kunne følge med. Og de fik en sang, der hed, eller som hedder, Dublin City in the Rare Old Times. Og teksten er: Ring a ring a rosy, as the lights decline. I remember Dublin City in the rare old times. Jeg ved ikke, hvorfor man skal sige det så dybt, når man reciterer, men det har en eller anden effekt, ikke? Og vi gør det, at vi lige arbejder os igennem det første vers og omkvæd, så har I hørt ordene med melodi på, og så tager vi en linje af gangen, hvor I skal være klar. Og der vil lige få serveret en linje, og lige råbe den ud til jer, en enkelt linje ad gangen, lige inden I skal synge den. Og det kan man kan ikke sidde med sådan en linje et helt aften, den skal man af med igen. Så den skynder jeg lige at synge tilbage. Og lige i det, så kommer den næste linje, og så kommer vi igennem det. Og vi har stor tiltro til, at vi ved, at det er lykkedes før, og vi glæder os til at få den her sal fyldt med sang igen. As the lights decline, I remember Dublin City.
her Dublin. In the rare old times, in the rare old times. And the white court Peggy Dignan, she's pretty as you please. A roe and child of Mary from the rebel liberties. I lost 30 a student job with skin as black as coal when he took her away to Birmingham shore. He stole away my soul. And all the years have made me bitter. The garden's my brain, for Dublin keeps on changing, and nothing seems the same. The pillar and the meds are gone, the royal law wants its full time, as the rayon yielding concrete breaks a city. Dublin City, in the rare old times. Tell me the truth, girl. I can no longer stay, for to watch the new glass cages that spring up along the quay. My mind's to fill up of memories to your dear child. I'm a part of what was Dublin in the rare. In the rare old time. Wow. Ved I hvad, Hadsten? Det lyder slet ikke så ringe, det der. Men det er... Men det er lidt ligesom om vi godt kunne have tænkt os, der var en mikrofon ude foran jer alle sammen, fordi det måtte godt være, hvis man endelig, og det man skal komme med kritik en gang imellem, det kunne godt være en lille smule højere. Så kunne det ikke det? Så jeg tror, vi gør det, at vi tager en runde uden gitaren alle sammen. Vi skal lige sikre os, at det ikke er bare vores monitor, vi kan høre heroppe. Ja, der er jo en chance for, at det lød pænt her. Så vi tager en runde uden gitaren, og det bliver den ultimative test. Vi vil sådan læne os tilbage og stå og nyde jer. Og holde lidt øje med, hvem der synger med, sådan det kunne jo være. Og ellers bare... Ja, ikke så mørkt derinde, så vi kan godt se. Så nu er det nu, vi skal have varmet op. Er I klar? Måske lige en slurk til. Okay. And ring a ring city in their old time. Tak for det, Sandra. Skål med jer. Skål. Og det er sådan, du kan ikke gå ind og købe noget. Det er bare roligt, så er det også noget med skatter, vi har været med. Det er sådan, vi trækker det fra.
Men vi får en masse gode sange med hjemme over, for vi lærer en masse. Det her er en sang, som vi lærte fra James, der lærte den fra sin mor, der lærte den fra sin tante, som havde downloadet den fra internettet. Og sangen hedder... Sangen hedder The Greenland Whale Fishing. Så det er selv oversætning til hvalfangst ved Grønland. Fordi det er nogle gange det, sangen handler om. Der var også noget, der hedder Jimmy og René, og det var meget bedre. Men lige pludselig så skete det.
så begyndte vi at lytte til det mere, end det bare var. Og der begyndte vi, da vi begyndte at spille først, der var det sangene fra fars ladesamling. Men på et tidspunkt, der skete der det, at internettet kom til Holsted. Det var en svær tid at gennemleve. Jeg ved ikke, I har også her, ikke? Men med internettet åbnede der så en verden for vores lille samfund. Vi begyndte at kunne søge på sangtekster og lytte til musik, som vi ikke havde i forvejen. Og så blev verden meget større, og vi begyndte i Holsted at få en del af hvor stor og rig en sangskat, der findes i den her folkemusiktradition. Og den er lige på eventyr. Og den næste sang, der stammer fra det her eventyr, en sang, der hedder Sweet Let's Be More. Og Let's Be More er en by, der er meget svær at udtale. Men som ikke desto mindre smager sjovt i mig. Og det var nok til, at jeg tænkte, den titel må vi have fat i. Og det er ikke en dyb fortælling om heltemod, sådan en, der fejrer ben i hver grund. Det er en helt tosset historie, en mand, der møder en dame. Hun er på vej til Tørvehuset. Og han følges lidt med, hun er farlig vild. Han kan vejen. Og da de så når nærmer sig vejs ende, der begynder han at fejre lidt mere vild igen, for det skal være længere, end de fødes. Og så på et tidspunkt, der tror han, det er okay, lige et møs. Det var hun ikke klar på, og så slapper han af. Det er ikke særlig dybt, men vi kan godt lide sig alligevel. Nu har jeg talt lidt ned, så nu skal vi have arbejdet op igen, så vi prøver, at vi kan lave en lille version af den her sang, der hedder Down by the Turbary in Sweet is Blue. Hvad skal vi sige, han har tekstet eller noget? Fordi der er 11 vers, men han har fået den vanvittige fælde skrift. Skal han stå her på andet? Det er fordi, at han er en ny del, vi har spillet sin titel. De skal ikke have lidt start, jeg bruger de her sange nogle gange. Vi prøver. Om ikke andet, så mødes vi på en aftale af kort om 3 minutter. Og der er selvfølgelig 11 vers. Oh, what she said, I can excuse her request, I
mig altid til en tørhjelte. Han vil lige sige os på forlåte, som frost mig på post. Been an honest old way. Besides, he has the habit miss, never to disgrace. If another man were in my shoes, by a triple for the world, here by the dirty, sleepless people. When the sun set without delay, upon my word, she'll run away. Maybe follow down the river, thick and steep terrain. Beyond each cup and dish, she'll from the tourney and she'll listen. And at last she was too quick for me, around the red rapidity. I was tumbled by the dynasty and topsy turned to roll. When I came on round, where could I lay? She was a half a mile away, at least from the tourney. Den skal jeg synge, fordi det er mig, der har lært teksten. Og jeg kan godt teksten. Ja, det er lidt farligt, at sige. Det er en sang, jeg hørte med en rigtig god irsk sanger. En af de bedste, synes jeg, han hedder Christy Moore. Og jeg fik i gave en gang en billet til en koncert, der var i Hamburg, hvor han spillede sammen med en dygtig guitarist, der hedder Christian. En fantastisk oplevelse. Og han sang den her sang, som jeg nu skal tage, den hedder The Cliffs of Domine. Og det var en sang, der jeg kendte den udmærket godt før, og hørt den mange gange, men det var bare lige hans version, der startede et eller andet i mig. Og den fik jeg lyst til, at jeg prøvede så, om jeg havde noget, som få lov til at få den øvet op i bandet. Det er ikke altid, man som yngre brødre har så meget magt i en søskende godt. Nogle gange skal man føle troen om en lidt. Jakob han rigtig meget, som jeg har sagt, den yngste, så han har det hårdt. Men i hvert fald så vil vi lige prøve at give vores version af The Cliffs of Domine, som er et stille sang, som beskriver et rigtig flot sted over på Vestkysten i Irland. Og så er det samtidig så lidt en sang, der giver mig til det sted. Er du klar, Rasmus? Ja. You may travel far, far from your lonely home, far away on the mountain, far away on the fall, and the far places that I've ever seen. Find sunset, see me.
Rocky Mountain on the weather's cold and clear. And the towns of Kilkee and Kilrush can be seen from the high rocky slopes and the hills of Kilkee. Okay. And it's a nice place to be on the fine summer's day. Watching all the wild flowers that ne'er do decay, and the hemlock fences are plain to be seen. Nu vil jeg overlade scenen til the original Almost Iris. Tak skal I have. Eller, vi kalder os også nogle gange Almost Iris med gæster. Jeg skal spille to melodier, eller Rasmus, han skal også spille dem faktisk. Vi skal spille dem sammen. Og den første, den hedder The Woman I Never Forgot. Eller The Women. Alt efter fløjtespilleren. Og på samme tid i aften. I aften skifter vi på samme tid, Rasmus. Over i den sidste melodi, der hedder Trip to Hadsten. Og det hed faktisk også sidste uge, da vi spillede i Lebæk Viding.
Irland, der sidder de fløjtespillere ned på bunden af sådan en swimmingpool for at lære at holde vejret. Vi havde kun en goldspand, så jeg er ikke helt oppe på deres, niveau. Jeg sad og spillede, der fik jeg lige øjenkontakt med et par stykker rundt i salen, og jeg kunne da godt fornemme, at det snart nu er det tid til en pause, hvis man kan prøve at fortælle mig. Det var også nogen, de begyndte også at klappe, før sangen sluttede. Og vi vidste, ja, det var faktisk fedt. Vi skal også alle sammen lidt op i baren, vi skal ud og hente smøg med os. Ikke mig. Så vi tager lige to til, inden vi holder pause. Lukas, søm af lige om lidt. Og så den aller sidste, det er sådan en skålesang, så hvis I lige har lidt tilbage i glassen, så vi kan skåle sammen, så vil det være godt. Vi starter for lige med at tage en, inden vi tager den næste. Der var på et tidspunkt i Irlands historie, der var der rigtig mange irer, der immigrerede til USA og til Canada. Og en af dem gjorde det, han begyndte at grave guld derovre for at søge lykke. Og det gik også rigtig, rigtig godt for ham. Og en dag, hvor det havde været særlig godt, der var han på vej ned i byen med sin sæk fuld af guld, som han så skulle ind i banken for at få vekslet guld til mønt, og så senere hen på hans lokale krop og få vekslet hans mønt til. Brændt. Det var lykken for ham. Det var the American dream. Men i hvert fald så, nu havde han fået mønt på lommen, og han var på vej ned mod værtshuset, og så over på den anden side af gaden, ved et andet værtshus, der var han ikke meget værd. Der stod der så en virkelig, virkelig smuk, smuk, smuk kvinde, og vinkede til ham. Og han kunne ikke lade være med at gå hen til hende, for hun var virkelig, virkelig, virkelig smuk. Altså så smuk, som de kun er i sange og fortællinger og eventyr i Hadstenen. Hun var virkelig, virkelig flot. Hun havde lyst hår og øjne så blå som himlen. Og store, bløde, fyldige, røde læber. Så han gik med hende ind på den her bar, hvor de begyndte at drikke rigtig tæt. Eller det var faktisk hende, der hældte en masse i ham. Og på et tidspunkt så lænede hun sig over til mig visket, om ikke du skulle fortsætte ovenpå, for der havde hun nemlig et værelse. Og han kunne slet ikke sige nej. Så de tumlede op ad trappen, og de kom også ned og ligge på sengen. Men så faldt han i søvn. Og nåede ikke ske noget, hvis der skulle ske noget. Det må I selv tænke videre. Det siger sammen ikke noget om. Der nåede ikke ske noget, fordi... eller da han så vågner op næste morgen, så er sengen ved siden af tom. Og hvad mere er, det er, at hans bukser er væk. Hans jakke og hans sko og alt hans guld. I stedet for ligger der en kjole, en gul paryk og noget barberkram. Så var han pludselig glad for, at han ikke vågnede op ved siden af ham. Så var han glad nok for, at han havde mistet sin guld i stedet for at vågne op ved siden af ham her. Fordi det er jo selvfølgelig en mand. Men han har ikke noget at tage på, eller udover det. Det her kvindetøj, så han tager på ryggen på og kjolen på og barberer sig. Og sine ben også. Og så går han ud på gaden, og der går ikke mere end 5 minutter, så er der en udgave, der vinker ham hen til sig. Og så stopper sangen derfra. Ja, det er en lille sang, som jeg har lært fra en i Øvevejen, og sangen hedder The Close Shave, den glatte barbering. Glemmer at fortælle, at det er en sang, han selv har skrevet efter hans studietur til. Hvis I skulle have lyst, så synger vi omkvædet. Her lips were red as roses, her eyes a deep sky blue, and her hair was yellow as the gold she stole from me and you. Was there I met a pretty maid who lit my heart with shame. And her lips were red
En stor